Mit navn det er Michael De La Rosa Nielsen. Jeg er 29 år, og jeg kommer fra Horsens. Dengang jeg skulle til DM, der skulle jeg bokse finalen. Så får jeg at vide, der er pause. Jeg går op på toilet. Så lige pludselig så bliver der banket på det toilet. Der sidder jeg og skider. Og så får jeg at vide, du skal være i ringen nu. Så jeg blev løbet op i ringen, mens en træner på hver sin hånd smed håndbind på mig. Og så var jeg bare i gang med at bokse uden opvarmning. De begyndte faktisk at spørge vaseline på mig i pausen, og der har ikke været tid til noget. Men alligevel så blev jeg dansk mester. Min styrke som bokser, det er, at jeg er aggressiv, jeg har masser at gå på mod, jeg er i rigtig god form, jeg saver mine modstandere ned. Og det kommer også til at ske i aften, fra action fra start til slut. Hvis jeg skal vinde i aften, så skal jeg være aggressiv helt fra start af. Jeg skal ind og slå en helvedes masse slag, jeg skal skifte vinkler, jeg skal komme med nogle gode uppercuts, jeg skal have nogle gode bodystød fra starten. Jeg kommer til at give en gas hele vejen igen, lidt a la Tyson-stil. Så følg med.